På Bornholm findes der tre forskellige sennepsfabrikker, og en af dem det er Bornholmer Sennep, som opskriften det stammer fra en købmand, der i tidernes morgen har lavet den, og så har han eksperimenteret, og i dag så er det en sennep, som er meget udbredt her på Bornholm. Og Stig, det er dig, der står og rører vand og mel sammen til sennep. Det må vi sige ja til. Det er en opskrift fra en gammel Bornholmer købmand. Ja. Den startede faktisk for 60 år siden. Søren Søgaard, der startede den i sin tid. Og han stod læger ude i Rønne, og så, når han var færdig med stod læger, så blev han ved med at producere den. Og der har så øget for år til år. Dengang han startede, der var der bare en dunk på 5-6 kilo eller sådan noget. Så der udviklede sig stille og roligt hernede over. Det var så de lokale, der kom og sådan lige med et glas, og så skulle lige have lidt af sennepen der. Det var det nemlig. Ja. Og det var en lidt en sjov historie, for det. Den næste, der skulle overtage hans forretning, hvis det ikke er om sennepen. Så kom jo kunder og sagde, hvad er den her sennepen der, hvor den henne? Han hed så Søren, han, den næste år, der tøfte. Det vidste han ikke noget om. Så måtte han have fat i Søren Søger, og sagde, hvad er det for noget med den sennepen der? Så måtte han ud med sproget jo. Og så fik han selvfølgelig af kørt videre på hans forretning. Og så når han så stopper sin forretning, kom med sig ned til den ekstra til Tømming Werner. Og så når Werner stopper, så har Arvidsen så købt den her, så er vi her nu. Og i dag er det en hemmelig recept, som ingen kender andet end, du har den oppe i hovedet, og så er den i pengeskab. Simpelthen. Sådan er det. Hvad består af sennepen af? Ja, det er det jo. Nå, okay. Hvor mange forskellige slags sennep har I? Ja, vi har fire forskellige slags. Og vi prøver selvfølgelig at udvikle os mere endnu, hvis vi kan fange på noget sjovt, ikke? Så det var... Og hvad sjovt skulle det være? Ja, men altså, der er jo, du kan jo næsten putte alt det sennep i der, jo. Det er faktisk kun, hvad kunderne vil have, jo. Ikke? Hvad er forskellen på jeres sennep og så andre sennepper? Nu skal jeg passe på, at jeg sammen med det kvalitet. Nej, tæn pænt. Du skal tæn pænt om kollegaerne. Det er kvaliteten. Ja. Det er. Vil det sige, at der er mere vand i jeres end de andre? Nej, ingen vand i. Ja. Det er der ikke. Okay. Hvad er der så i? Ja, det er det jo. Men I leverer mest til Bornholm, fordi det er en lille produktion, og du er ene mand om det hele. Ja, det er. Men vi har jo masser af butikker på Sjælland og Jylland. Gode butikker og sådan noget. Så det, vi er faktisk hele Danmark. Er det så folk, der har været her på Bornholm på ferie, som har sagt, øj, hvor er den god, den sender. Den skal vi have hos vores lille gårdbutik eller hos vores lille købmand. Det er nemlig rigtigt. De ringer faktisk sig, om de kan blive forhandlet, og den kan sende på det, fordi kunderne, ligesom du så kommer sig, hvorfor har du ikke den sende på? Så siger de, så bliver vi nødt til den, ikke? Og så det er sådan, det ligesom udvikler sig, ikke? Men du er alene om produktionen. Kan du overhovedet komme mere? Det knivleder jeg. Prøv lige at fortælle, hvordan din arbejdsuge foregår. Jamen, jeg producerer mandag, tirsdag, onsdag, og så kører jeg torsdag og fredag. Sådan er det ikke. Og det er jo rundt på øen, du kører? Jeg kører hele øen. Hvornår pakker du og sender du så til Sjælland? Det gjorde jeg fast mandag eller tirsdag eller onsdag. Ja. Det er det eneste tidspunkt, der er tid. Ja. Så... Hvornår skal I have nogle flere maskiner og nogle flere medarbejdere og så videre? Det må du spørge til mig sammen. Men selvfølgelig vil vi gøre vores store, jo, ikke? Det er jo klart, men det er jo hyresvært, det der, jo. Ikke? Så det, der skal knokle lidt på for at lige så komme ud over stepperne, ikke? Men det prøver vi på. Men det er vel også bedre at være en lille sund forretning end en stor usund forretning, hvor det er, at man... Måske har nedgangsperioder, som vi har i øjeblikket, og har haft et par år, ikke? Jo, det har vi faktisk slet ikke mærket mig til. Nej. Men det er jo fordi, I er små, og det er fordi, alle vil have jer sender. Ja. Og I er ikke sådan kæmpe virksomhed, ikke? Nej, men vi har jo altså, vi har faktisk bare lader sig med en ting til at stille roligt, ikke? Ja. Så Bornholmerne, de har støttet vores utrolige op over det der. Så det har vi faktisk ikke mere. Slet ikke. I har fire slags, og den ene, det er en julesender. Hvad er forskel på de fire slags? Jamen, det er jo så de krydderier, som vi putter i sennepen. For grundsennepen i de fire der, som der står der, det er fast den samme. Så bliver den så bare lavet om, som vi godt vil høre den. Ja. Er det så dig, der prøver at smage det til? Eller? Det er der jo, ja. Det er der jo, ja.
Er der en speciel sennep til røde pølser, en speciel sennep til... Så er det, det er jo små behov igen nu. Nogle kan lide den er mild, og nogle kan lide den er stærke. Ja. Ikke? Men så som den stærke, for eksempel, den vinger mere og mere indpas. Det kan vi se. Hvad er det for en sennep, man bruger til stegte saltsild? Jamen, det er den er mild, ja. Det er. Og det skal der selvfølgelig på. Helt sikkert. Ellers er det ikke saltet sild. Og gå videre. Ja. Det skal der.